Hej alle sammen, og velkommen til Face of Vollerup. Jeg sidder lige med Olsen her. Nu skal vi køre til Ollerup, hvor vi skal lave en masse fed gymnastik. Hej Lasse. Hvad sidder man? Og vi skulle ankomme til Ollerup der. Nu skal vi ind og lave noget mediehalløj, og så lidt senere skal vi i gang med at lave noget battle. Det er lidt svært at finde ud af, at der er forhånden, synes jeg. Nej! It's good! Oh, hell no! Lasse, vi har simpelthen tænkt os at blive væk fra media, fordi vi skal spille LOL. Lasse? Yeah! Vejstrup! Det var ikke den efterskole, jeg gik på. Ja, Mads! Ja, Marius! Woo! Så Harry! Men hvor meget der er, kan vi ud til mig? Wee! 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 Hvor meget der er? Wee! Guys, one toilet. 3v3 black versus white. I think the black and the red, det er der, Trevor. Sådan er lige lukket. Vi skal have aftensmad nu. Vi har lige været på 12-12. Vi er sikre på, at vi skal spænde noget bane og minitram senere. Vi er faktisk gerne med at varme op. Det gør vi via noget stikket varme op. Det var fucking hard til stikket. Ja, det er perfekt til stikket. Ja, så er det egentlig godt, det vi har. Ja. Vi laver generalprøve for det her stikket koncept. Lige se om det fungerer, eller om det ikke er sådan vildt fedt. Ja, vi har lavet det, vi skal. Nu vil vi bare gå i bad, få noget god søvn, så er vi klar til morgen. 1 hour later. I think Motomoto likes you. Here he comes. Vi har lige været i bad, så Wang han sover her på mig. Ses vi i morgen tidlig. Jeg skal sende den videre fra Mads til bloggen. Er det bloggen? Det er bloggen. Har bloggen.
Der er god stemning her til morgen. Nope. Skal vi nu? Fucking doo-doo shot. Kom nu, Mads! Check the mag! Og moderne kiropraktor. Burger. Nu træder jeg! Kom ned! Vi skal træne noget plateau. Og vi har lige spist. Yeah. Meget lækkert. Oliver Funk spiste ikke op. Okay, vi har lige været på plateau, og så lige om lidt, så skal vi ned på battle. Der skal bare brænde hele lorten ned. Er det ikke lidt sjovt, at det er devils til en battle-træning? Vi skal holde møde nu. Så skal vi ellers bare øve de der runs. Så laver Marius Randy in the middle. Så laver Lesø strakfuld Rudy. Så laver Trevor strakfuld half. Og så laver Harry strakfuld in half out. Come on, man! That's too easy! A little later. Kom nu. Did it. That's sick. Vi har lige været nede og lavet battle, og nu skal vi bade måske i poolen. Kan du ikke give mig en sodavand? Brother, The next day. Godmorgen. Det er lørdag. Lørdag. Vi lige noget morgenmad, så skal vi se noget individuals. Vi holder med, og vi mangler få. Skal vi lave noget vildt? Ja, hvis jeg min ben kan. Det er en god historie med den guldbil her. Den reflekterer jo godt, hvad vi skal ind og levere senere. Ikke sandt? Sensation. Så er mit ruder, så er det dyrt i forsikring. What? Vi skal mødes, og så skal drengene i konkurrence jo. Ja, det kilder lidt i maven. Sådan der. Første gang i Danmark siden 22. Det bliver spændende.
på anden plads. Altså, det gik egentlig fint, men der er også nogle ting, der ikke rigtig gik så godt. Kom nu! Vi får en ekstra tur med holdet. Vi skal til Sverige senere. Jeg har lånt Victor's Vox. Jeg har taget jakken på for det udendørs fest. Og vi har lavet en Smirnoff Finbad-drink. Smirnoff Finbad? Lasses? The magical drink. Come on, Talon. Come on, Nils. Okay. Come on, Nils. Back to Mag. Oh my god! Vi er sgu presset til at lave parkour nu. Vi kan ikke komme igennem her. Det er du movie. What the fuck sker der? Hallo, Mads, tak for en gratis drink. Thank you, thank you, thank you. Jeg skal ikke mere være tjern. Vi er bare... Nu spiller vi bare på resten. Min gymnaster er begyndt at sige, at man ikke skal være ligesom mig i Norge. Den video er mig, der jeg var fuld i Norge. Ja, ja, ja! The next day. Jeg er lige kommet hjem, og jeg nåede ikke rigtig lige at filme min outro. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med, og vi ses næste gang.